grave det her op. Nej, det skal du ikke. For det er sådan en spotteplante. Kommer hun har haft ting i. Det er sådan et sted, hun har plantet nogle blomster, så kan hun finde dem igen til næste år. Den der skal vi med, hvis vi også komme. Og den der skal vi med. Ikke så dybt. Nu synes jeg, det er ved at være sjovt. I er meget dygtige havemænd, jer to. Ja, vi kan nogle ting, ikke? Den der skal vi med, hvis vi også komme. Det er et syn for guderne. Den er lorten, tror jeg. Har jeg lige trådt i den? Ej. Det er sådan måske mig. Det må være ulækkert. Og det er mig. Alt. Kan du ikke lige pille det Ej. Hej Marius. Kan du ikke lige pille det af? Det er bare en hundlort. Det er kun en hundlort. Puh, hvor den lugter. Den lort der. Må jeg se. Har du filmet? Ja, prøv at se farfar. Nu kan jeg lugte den også. Puha. Nu kan vi lugte hele tiden, hvor farfar han er henne, fordi han lugter af puha. Er der ild i dig? Far, jeg tror, det er en hundlort. Hvad? Far, jeg tror, det er en hundlort. Hvem tror det er hundlorten? Far, det er ham, der lugter. Hundelorten. Må jeg se. Ja. Har du filmet? Ja. Hundelorten. Så begynder så kommer skaberen lige så snart, at der er film på. Puha. Puha. Se bare! Fjollehoved. Må jeg se filmen?